Der er fede køer og saftigt græs på Vildmosen. Men sådan har det ikke altid været. Stor Vildmose var engang en øde mose med et rigt og uforstyrret dyreliv. Her går lokale jægere på jagt. Det starter for alvor i 1920, hvor staten opkøber det meste af Store Vildmose af Birkelse Gods, som kun har brugt mosen til lidt tørvelodder. Nu skal vildmosen drænes, afvandes og opdyrkes. Projektet er enormt. Der graves 400 km grøfter og anlægges 60 km veje. Arbejdet foregår ved håndkraft, og den er der nok af i 20'erne. Såvel mavel som kunstgødning spredes med håndkraft. Allerede før århundredeskiftet forsøger embedsmænd at komme med argumenter for at opdyrke mosen. De store mosedrag, ca. 15.000 tønder land, bør gøres frugtbringende for at afgive føde og klæder til den mængde småkorsfolk, der nu til stor skade for vort fædreland udvandrer til Amerika. Store fræsere hentes op fra Tyskland, og der fræses og trumles over flere omgange. Dalgas er selv involveret i de første planer om at opdyrke Stor Vildmose, men dør inden arbejdet kommer i gang. En af vejene over mosen kaldes dog Dalgasvej. Hestene bruges i arbejdet med at få sået og gødet græsset. De steder, hvor der er for blødt, bruger man bæltekøretøjer. Arealerne måles op og udlejes til kreaturhold. 5.000 kvæg græsser på området, til stor glæde for ejerne. En tiendedel af mosen bliver fredet til gavn for de lokale beboere.